Dødsstraf af Laura Andersen, 8. Y, Hornbæk Skole. Går du ind for dødsstraf? Nej, jeg er meget imod dødsstraf. Jeg forstår ikke de folk, som siger, et øje for et øje, eller man må ikke slå ihjel, så hvis du gør det, slår vi dig ihjel. Hvor er logikken? Hvorfor må staten, bare fordi den har magten, gøre sig til herre over, hvorvidt andre skal leve eller dø? Dødsstraf er middelalderagtigt. Jeg er tæt på at sige, at dødsstraf er en lige så ond handling, som de forbrydelser, man vil straffe for. Samtidig kan man aldrig være 100% sikker på, at den dømte rent faktisk er skyldig i forbrydelsen. Og så længe man ikke kan være sikker, så risikerer man at slå uskyldige mennesker ihjel. Og hvilket hensyn vejer tungest? Hensynet til, at man vil dræbe for forbrydelser, eller hensynet til de uskyldige mennesker, der bliver dræbt i dødsstraffens navn? Efter min mening er det værre at sidde inden for 4 vægge resten af sit liv, end at blive dræbt. Jeg mener, hvis man bliver dødsstraffet, er det på en måde for nemt. Jeg synes i hvert fald, at det er en mere skræmmende tanke, at skulle sidde inden for 4 vægge resten af sit liv. Personligt vil jeg mene, at der ikke skal være dødsstraf i Danmark. Det er for svært at vurdere, om der skal dømmes til døden eller ikke. Hvis vi havde indført dødsstraf i Danmark, ville der indtil videre være rigtig mange uskyldige mennesker, der havde mistet livet. 3 drenge blev dømt for gruppevoldtægt og var kommet i fængsel i 2 år. Men ved hjælp af en video, som en af de 3 drenges brødre tog, fandt man ud af, at det i virkeligheden var pigen, der blev voldtaget, der løj. Tænk, hvis vi havde indført dødsstraf i Danmark, så ville de 3 drenge have været døde. Man hører tit om voldtægt i nyhederne, og at voldtægt stiger mere og mere. Vi kan stramme lovene op omkring voldtægt. Derfor behøver det ikke at være dødsstraf, for det er en for hård straf, men måske 10 års fængsel eller lidt mere. Mord er noget, der er en del større end voldtægt, men her synes jeg heller ikke, at man skal indføre dødsstraf. Dødsstraf er for usikkert. Her burde man i stedet dømme livstid, som så i virkeligheden er livstid, og ikke bare et bestemt antal år. Så har personen mulighed for at komme ud, hvis man opdager, at personen er uskyldig. Kommentar til de unges synspunkter. Christina, 18 år. Christinas synspunkt om dødsstraf er, at hun går ind for dødsstraf, hvis hendes egen familie var offer for en forbrydelse. Men det er ikke til at lave en holdbar lov omkring dødsstraf, hvis man i nogle situationer er enig, og ikke i andre. Christinas synspunkt om at skærpe strafferammen til at livstid virkelig er livstid, synes jeg også bør gælde. Simon, 19 år. Simon mener, at vi her i Danmark burde indføre dødsstraf, hvis der blev begået meget grove forbrydelser. Jeg er uenig i Simons tanker omkring dødsstraf. Som sagt synes jeg ikke, at staten er meget bedre, hvis den selv dræber nogen. Anders, 20 år. Anders mener, at det er helt uacceptabelt at indføre dødsstraf, og at man ikke kan retfærdiggøre at straffe en morder ved at tage hans liv. Det synspunkt støtter jeg. Her vil jeg også sige, at en løsning kunne være at give morderen livstid i stedet for dødsstraf.